Jeg var jo kun et halvt år sidste år, så jeg kom et år med gode træner og et nice sted, hvor med gode omgivelser, hvor man kan få professionel træning og spille med mange erfarne holdkammerater. Det vil jeg ikke sige nej til igen. Så jeg har bare følt mig hjemme i Næstved lige siden jeg kom. Jeg er meget tilfreds. Jeg har alt, hvad jeg skal bruge. Og især med mange holdkammeraterne i år, så er jeg meget glad for det holdet, der betyder det hele for mig. Så bare at vi har et nice hold, mange unge danske spillere og nogle meget erfarne og gode udlændinge, det er jeg rigtig glad for. Jeg har bare som forventning, at vi giver alt, hvad vi har til kampene. Jeg er meget tilfreds med vores holdkemi indtil videre, så det er svært at sige, hvor gode vi bliver, men jeg synes på nuværende tidspunkt ser det rigtig godt ud til træningerne, og jeg synes vi har mange gode brækker at spille med, så det bliver spændende at se. Jeg tænker bare at komme til at spille en lidt større rolle end sidste år. Jeg føler selv, at jeg er blevet bedre hen over sommeren, og at både mig og Philip, som de to unge, kan bidrage med flere ting i år end sidste år. Jeg er lidt i tvivl om, hvad jeg gerne vil, men jeg vil i hvert fald gerne leve af basket. Og om det så bliver først på college eller direkte til udlandet, det ved jeg ikke endnu. Men lige nu tager jeg bare et år ad gangen, og jeg er meget glad for at være i næste. Det er sindssygt nok at tænke på, at man kun er 17 år, og der er så mange, der bliver med i, at du spiller basket og hvad du går op i. Så det var virkelig fedt at have dem, og at de kommer til alle vores kampe. Jeg føler det noget meget specielt.